Du skal til at lytte til en live udgave af Brian Mørk Show, og det betyder jo, at der kommer til at være et live publikum. Men der er også en anden ting, du skal vide, og det er, at når komikerne kommer ind i fjollede karakterer, så har de haft nul tid til at forberede sig. Publikum har lige givet 8-10 gode forslag til, hvem de godt kunne tænke sig at se i interviewstolen. Komikerne har stået ude bagved og lyttet, og så er de gået direkte på scenen uden at forberede sig. Og jeg håber helt ærligt, at det imponerer dig lige så meget, som det imponerer mig. I aften er vi ikke i studiet. Vi er tilbage i elskede gode gamle Kolding på elskede gode gamle Toppers. Et af de bedste steder i kongeriget Danmark. Og i hvert fald i Kolding. En af de eneste byer i Danmark, hvor ordet olding er med i navnet. Vi har nogle gæster, ikke nogen anelse som hvad med, men det bliver fremragende. Alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Tusind tak. Det er ikke så længe siden, vi var her på Topper sidst. Det er, måske kan nogen af jer her i lokalet huske, sidste gang, hvor vi havde en forrygende og herlig, herlig aften. I aften skal det være anderledes og meget, meget sjovere, end det var sidst. Jeg kan fortælle jer, at der var en underskriftsindsamling i byen om at få os tilbage. Fra sidste gang til nu, og der blev samlet, ja i hvert fald, 19 underskrifter ind. Tre af dem var fra os tre. Vi har simpelthen så mageløst et holdt gæster. Og mageløst betyder ikke det, I tror, det betyder. Gæster i aften. Og skal vi ikke bare møde den første? Skal vi ikke bare gøre det? Jo. Mine damer og herrer, giv en hånd til intet mindre end en prinsesse. Velkommen til. Velkommen. Hold da op. Prinsesse. Skal jeg sige, der er nogle regler for, hvordan jeg skal tiltale dem, deres hvad er det, man skal sige? Ja, der er jo regler for, hvordan man tiltaler alle mennesker. Ja, men der er det ikke... Hvis man siger, at jeg slår dig ihjel, så er det jo ulovligt uanset. Ja, men jeg tror, er der ikke noget med, jeg skal vel sige, deres højhed eller ærværdighed eller specialist... Ja, du kan også bare kalde mig Annette. Annette. Prinsesse Annette. Prinsesse Annette. Ja. Prinsesse er... Det er den første Annette, der nogensinde er blevet prinsesse. Nå, er det rigtigt? Der har ikke været andre... Der har aldrig været en Annette før mig, der blev prinsesse. Nej, nej. Det er ikke engang tæt på. Hvem var? Den nærmeste, hun blev konditor. Hvis du er prinsesse, så må du... har du giftet dig med en prins, eller har du en far, der er konge, eller sådan noget? Jeg var lige ved at sige begge dele, men... Men jeg har giftet mig til titlen. Så du har giftet dig med en... En prins. En prins. Ja. Prins. Er det en prins, vi kender? Er det en dansk prins? Er det en prins? Ja, det er en dansk prins. En dansk prins. Ja. Så er der jo ret mange at tage af, men ikke alle sammen er myndige. Jeg tror, han bliver sur, hvis jeg bare tager for mig. Ja. Lad mig se en gang. Jeg har jo kigget, jeg har fulgt lidt med i bladene, og ingen af de prinser, jeg kan komme i tanke om, har en kone, der hedder prinsesse Annette. Nej. Hvad er det for en prins? Det er, prins Allan. Prins Allan. Ja. Ja. Det er den første Allan, der nogensinde har været prins. Ja. Prins Allan er... Den nærmeste, han blev konditor. Prins Allan er... Men er jo prins af noget? Prins er, du ved, Danmark eller... Helvede til. Jeg synes fandme, han er dårlig til det nogle gange, altså. Hvis du spørger mig. Ja, ja. Men det er ikke meget. Nej, jeg synes ikke, det er særligt. Jeg synes faktisk ikke, hvis du spørger mig. Jamen, jeg spørger dig. Så svarer jeg, at jeg synes faktisk ikke altid, at han rammer den. Lige som jeg mener, en prins skal være. Nej. Så er det sagt. Ja, okay. Hvad gør han forkert? Ja, men han kunne altså... Jeg synes ikke, at jeg bliver behandlet som prinsesse. Ah. Det kan godt være, at jeg ikke ligner en prinsesse. nu ved jeg ikke, vi kan jo ikke lægge sådan et låg over, hvordan prinsesser ser ud nu om dagen. Det kan vel se ud på alle mulige forskellige måder, kan det ikke det? Jamen, det er også meget smukt, men jeg kan fortælle dig, at når man siger ud i samfundet, at man er prinsesse, ja, så synes jeg lidt, at jeg møder skepsis, ja, lad os kalde det. Ja.
Men det er mærkeligt, for du er i hvert fald klædt i pink, ikke? Fra top til tå. Og det er da lidt prinsesseagtigt, er det ikke det? Jo, men de siger altså også, at jeg er den grimmeste killing, der nogensinde har været prinsesse. Det gør de altså. Ja. Men altså, jeg siger dig, miniskørtet, Brian. Ja. Det var svært at finde i min størrelse. Men det lykkedes. Man kan knap nok kalde det miniskørt. Ja. De sagde, hvis vi skal finde miniskørt i din størrelse, så bliver det de andre kalder det skørt. Ja. Nogen vil kalde det et maxiskørt, og det kommer ikke. Nogen vil kalde det en balkjole. Ja, for du er ikke helt lille, vel? Nej. Ah, det var ikke kun kunderne, der fik kage, når jeg lavede dem, da jeg var konditor. Der var faktisk tit udsolgt. Begrænset sortiment skrev vi hver dag, du. Når Nette var på arbejde. Ja. Du har lidt en sød tand. Det røg ned. Ja. Jeg vil gerne høre meget mere om, hvordan det er at være røg eller den slags. Så det er at være god. Ja, bare blive siddende. Ja. Deres højhed. Men jeg vil gerne give stort set en fuldkontakts skakspiller. Giv en hånd. Velkommen til, sidde ned. Skal vi starte med at få dit navn også? Ja, jeg er Bent Thomsen. Bent Thomsen. Ja. Velkommen til dig. Tak for det. Er det Bengt eller er det Bent? Bengt. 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 Nej, stop. Er det Bengt? Ja. Eller er det Bengete? Bengete. Bengete? Ja. Thomsen. B-A-N-G-E-T. Bengete. Thomsen. Fuldkontakt skakspiller. Yep, sadabba. Jamen se, nu ved I jo de fleste af os, hvad en skakspiller er. Der har vi i hvert fald billeder af. Men ja, nu skal jeg forklare dig, hvad det er. Det er fordi, vi ser nogle gode, der spiller skak, og så kommer vi til at snakke om, altså, hvad kunne gøre det her federe? For det er jo det fedeste sport skak. Overhovedet. Skak. Ja, super fedt, ja. Og så ser vi, altså, det er sgu da godt det rigtigt. Rigtigt, mener du? Ja, så vi klæder os ud, altså en flok bønder. Og så er der en, der klæder sig ud som tårn og en prinsesse. Er der en prinsesse i skak? Jamen, du... Jamen, jeg føler mig også nogle gange lidt som en skakspiller, fordi jeg rykker i kongen. Ja, ej. Vil jeg sige? Så er der... en stor prinsesse, ikke en dronning. Ja. Så I har en, der klæder ud som hest, en, der klæder ud som tårn, og nogen, ja, der jamen, som... og så gør vi det jo rigtigt. Ja. Så går vi jo ned, og så tårnet løber så hen, og losser en ned, ikke? Hold da, altså, ja. Så I bruger rigtig vold. Kontort, det er vold, simpelthen. Fuld kontakt skakspiller. Ja. Og hvad er du på skakbrættet? Men det er da fedt. Synes du ikke, altså... Jo, det lyder vel. Synes du også, det er... Altså, det lyder lige. Prinsesse, synes du ikke det? Prøv lige at se mig i øjnene, og så... Nej, glem det. Nej, hvad her er det? Det synes jeg, der er fedt. Ja. Ja. Vi har ikke sagt dig imod heller. Jeg vil ikke sige dig imod, men... Men det er sgu da meget fedt. Altså, man ligesom går ind i det. Ordentligt, altså. Men det er jo klart, man ender med at se sådan ud, når man står på midten af brættet og skal holde øje med begge løberne i hver sin ret. Hvad... Mit spørgsmål var... Vi har faktisk også, Brian... Vi har faktisk også gjort det med dart. Fuldkontakt dart? Ja. Ja. Hvad går det ud på? Jamen, så er en, Jan, han klæder sig ud som skiven. Ja. Og så glæder vi andre pil. Ja. Så I klæder ud som dartpil? Det var meget sjovere, ja, altså. Ja. Hvordan foregår det? Er dart eller... Ja, dart først, så vil jeg gerne høre, hvordan. I jamen, så står man jo, så tog vi sådan en trampolin, godt nok, men så hopper vi så, og så kaster vi os ind i Jan, som er skiven, ikke? Ja, og hvor rammer du ham så? Altså, og det var det så navlen, der var bullseye, kan man sige. Ja. Nå, det lyder meget skægt. Ja, det er jo skide sjovt. Men hvad, tilbage til mit spørgsmål om... Skal man så lukke på dobbelt hage? Hvad er din position på skakbrættet? Hvad, er du bundet, eller er du biskop? Jeg løber. Du løber? Ja, jeg er jo så slank og lang. Ja, du er meget. Ja. Meget slank så og lang. Så jeg løber. Ikke ulig. Er det tårnet, der er løberen, eller er det hesten, der er løberen? Det er løberen, der er hesten. Er det ikke springeren? Er hesten ikke springeren? Jeg kender ikke reglerne rigtigt, men altså... Det gælder om at være med, Brian. Altså, ja. det er for fanden, altså. Og vi har det hyggeligt med det, og så klæder man sig ud, og så hygger man sig. Ja, ja, det kan jeg forestille mig sjovt. Ja. Og så... Ja, så har vi sex bagefter. Undskyld, hvad sagde du? Hvorfor da? Hvad var det, du sagde, I havde bagefter? Hvad sagde jeg? Hvad fik I bagefter? Fik I frugt og sådan noget bagefter? Hvad så du her? Jeg kan ikke sige. Hvad sagde jeg noget? Hvad var det, du sagde efter... Klokken 6. Så klokken 6 bagefter, tror jeg.
Han sagde, at de havde sex bagefter. Så når de der partnerbytte, så kaldte de for en rokade. Nå, så du kender reglerne i det spil? I partnerbytte. Jeg er engang, faktisk, det er en helt anden historie, men så... Så var jeg på triple date, ikke også? Ja, triple date. Triple date. Ja, det var før du blev gift. Hvad for noget? Det var før du blev gift med Allan. Nej, det tror jeg simpelthen ikke, det var. Men du var på date? Triple date. Nå, altså med to andre par? Ja. Ja, der er Allan og to andre par. Ja. Prinser og prinsesser? Nej, det var egentlig bare nogle venner, vi havde nede for Vejle. Mm-hmm. Jeg tror, han var cykelsmed. En af dem? En af dem. Ja. Det er, det er sjældent, at man er på triple date, og så alle fire andre er cykelsmed. Ja. Men du må lige sige til, hvis du ender i sådan en situation. Men altså, så... Og hvis vi lige kaster et kig i kalenderen, og det gør vi. Det gør vi hver eneste gang. Så kan vi se, at den 13. august, der er vi tilbage på Toppers i Kolding. Det er så dejligt, og jeg tror, at den 13. august er det sammen med Brian Lykke og Jacob Wilson, hvor vi laver Brian Mørk Show live. Der bliver udsolgt på Toppers på no time i Kolding, så det kan godt være, at du skal prøve at se, om du ikke måske lige kunne skynde dig lidt. Den 28. august tager vi til Lygten, og det er ude i Nordvest, det er ude omkring København. Og der har vi tænkt os at lave en hulsbunke, ja, ikke bare Brian Mørk Show live, men også en masse impro, noget der hedder Historiemaskinen. Det er noget, hvor jeg skal svare på spørgsmål fra publikum, og så bliver de her svar, jeg laver, lavet til impro-skuespil af de spillere, der er med. Og det er ikke bare hvem som helst, de her spillere. Det er dygtige mennesker som Palle Birk, Jakob Schnur og Martin Winter Saab. Og hvis det er nogen, som du ikke kender, fordi du ikke er inde i impro-miljøet, så kan jeg fortælle dig, at det er noget af det ypperste, man overhovedet kan skrabe sammen inden for impro. Når vi så er færdige med Historiemaskinen og alt det impro, så laver vi Brian Mørk Show live. Og det er altså på Lygten den 28. august, og jeg tror, du kan finde billetter ind på Billetto eller sådan noget, hvis du gerne vil, og det vil du gerne. 3. september er vi tilbage på Toppers i Kolding, og det er jo som sædvanligt det der fede koncept med, at vi laver Brian Mørk Show live, og man samtidig får noget super lækkert mad at spise. Jeg mener at huske rigtigt, når jeg siger, at den 3. september har jeg taget Thomas Hartmann med. Og så håber jeg, at jeg kan overtale Valdemar Pustlen ikke til at tage med os. Så det skal du til at købe en billet på. Jeg ved ikke, hvor du køber den. Google Toppers i Kolding, og så se, om vi kan få billet. Jeg ved godt, at jeg skulle have forberedt det her bedre, men jeg er en idiot. 16. september er vi ude i Næstved og lave Brian Mørk Show live på det, der hedder Humle Ølbar. Og der mener jeg, at jeg tager Jacob Wilson og Anders Nielsen med. Og hvis du er i nærheden af Næstved den 16. september, så skal du smutte ned på Humle Ølbar. Og igen har jeg overhovedet ikke forberedt, hvordan du køber de her billetter. Det er noget med, at du er nødt til at google, og jeg er ked af, at jeg giver dig den her opgave. Du er nødt til at google selv, hvordan man får billetter til Humle Ølbar. Den er den 16. september med mig og Jacob Wilson og Anders Nielsen. Jeg tror også, vi laver en masse stand-up inden, faktisk. Vi laver stand-up først, og så laver vi Brian Mørk Show live. Der kommer til at være en masse ting. Og så igen en kæmpe hyldest og hjertefyldt. Det hedder det ikke? Det hedder heartfelt. Hjertefølt. Hjertefuld. Dybfølt. Tak til alle dem, der støtter inde på tier.dk. Det er stadigvæk kun en lille gruppe af mennesker mellem 3-8%, der gider at støtte Brian Mørk Show inde på tier.dk. Og det kan jo selvfølgelig være, at det er, fordi du ikke kan lide Brian Mørk Show, og du lytter til det her af ren trods, og synes, jeg er en kæmpe idiot. Og det kan også være, at du ikke har så mange penge, og ikke har råd til at give penge inde på tier.dk. Det kan også være, at du ikke ved, hvad tier.dk er, så kan jeg lige hurtigt forklare dig det. Tier.dk er en hjemmeside, hvor man kan gå ind, og så kan man støtte projekter, man godt kan lide. For eksempel kan man sige, at jeg kan godt lide Brian Mørk Show, og så kan man sige, at jeg vil gerne give mellem 5 kroner per afsnit, og der er nogen, der giver 50 kroner per afsnit. Der er en galning, og jeg kan ikke huske dit navn, der er en, der giver 100 kroner per afsnit. Og hvor der er nødt til at sige til dig, der giver 100 kroner per afsnit, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Det synes jeg, det er i overkanten. Det skal du simpelthen ikke gøre. Men medmindre du er oliesheik, eller du er meget, meget rig. Altså, jeg vil gerne have pengene, men du skal ikke... Altså, 100 kroner per afsnit, det synes jeg er meget. Det kan godt være, at jeg skifter mening senere, når jeg er med på skideren. Men 100 kroner, det er lige i overkanten. Men alt mellem 5 og 50 kroner, nogen giver. Nogen giver 75. Nej, det, du ved, giv 1 million. Du må gerne give alle de penge, du har lyst til per afsnit. Fordi at, det er jo jeg, som sagt, der er skyld i, at vi kan lave Brian Mørk Show. Der er mange omkostninger ved showet, og det er bare ret. Jeg er glad for, at I kan lide det.
Og til jer mere end 90% af alle de mange tusind lyttere, altså det er mange tusind lyttere, som ikke støtter Brian Mørk Show igennem 10'er. Så vil jeg bare sige, jeg håber, I nyder det. Jeg håber, I kan lide showet. Kan I have det en pose? Hvad var det nu? Triple date. Nå ja, så sker der hverken hvad der bedre, end at de to andre par, de beslutter sig for partnerbyt. Nå for hulen. På restauranten? Nej, vi var ikke på restauranten. Nå. Det var bare en café. Nej, vi var hjemme hos en af dem. Ja, okay. Ham der ikke var cykelsmed. Ja. Så bestemmer de to andre sig passer for partnerbyt. Mm-hmm. Og vi kommer, hun er lige, eller jeg er lige, vi er, ja, det var mig der. Det er mig der er hende, men så han er lige ude at tisse, siger han. Så Allan, prins Allan? Han siger, han er ude at tisse. Ja. Det tager lidt lang tid. Så bestyder de to andre sig pas, så når vi ikke at være med i draften. Nå for hulen. Så de bytter partner, og så sidder man der med sin egen mand. Jeg sagde, det var en lidt anden historie. Ja, det er det. Men du blev, selvom om de gik til den, så du blev jo hængende. Ja, altså, vi kan ikke bare gå jo. Det var under forretten. Ligner en, der går før hovedretten. Nej. Nej, det gør det. Det gør det vel ikke. Okay. Men du siger, du var konditor. Du er ikke født ind i en kongefamilie. Nej. Hvordan mødte du prins Allan? Jamen, han var nede i Bæren. Ja? Jamen, kan du prøve at sætte scenen for os? Jamen, jeg står i Bæren, og så kommer Allan ned som kunde. Scenen er sat. Ja? Så siger han... jeg siger, hvad skulle det være? Kan du se på, om han er prins på det her tidspunkt? Nej. Nej. Jeg spørger ham. Det er det første, du spørger om? Nej, jeg siger... Altså, han siger, hvad han skal have. Mm. Hvad skal han have, for eksempel? Jamen, jeg mener, det var 4 kaffebrød. Ja. Og jeg undrede mig allerede dengang, fordi der var 3 på bud. Mm-hmm. Hvis ikke det siger, når det er overskud at være ligeglad med mængderabat. Ja. Det havde nærmest kun været mere arrogant, hvis han havde taget 2. 4 kaffebrød. Jeg mener, han skal have 4 kaffebrød. Ja. Så siger jeg til ham, nå, det går da godt. Så siger han, ja, lige imod ser det ud til. Og han mente, at du var, han mente, at du var et fedt læs, ikke? Jeg er lige en, der havde råd til mad. Men jeg mente jo økonomisk set, ja. Forstås. Og så siger jeg til ham, hvad laver du så til daglig? Han siger, jeg er prins. Så siger jeg, det var da satans. Det er første gang i den her uge. Ja. Så han havde også været der ugen før? Det ved jeg ikke, men jeg husker ikke så godt. Nej. Så jeg påstår aldrig nogensinde noget, der er sket for en uge siden. Jeg vidste bare, at det var første gang den uge, en prins havde været nede og købe 4 kaffebrød. Jeg var ret sikker. Så historien med, tripledaten, det var inden for 7 dage? Det var relativt ligegyldigt. Men, ja. men men det var ikke 7 dage gammel, den historie, så kan jeg regne ud? Nej, det var i går. Ja. Det er utroligt. Jeg har ikke, jeg har engang givet hånd til prins Joachim og prinsesse Alexandra dengang. Ja. Det er det eneste kongelige, jeg har mødt. Mm. Men han er ikke kongelig. Er han ikke en kongelig prins? Nej. Hvad er det så for en slags prins? Det er bare prinsen af Aalborg. Prinsen af Aalborg? Ja. Hvad er det? Det er Allan. Jo, men hvad er det for en titel, hvis det ikke er en... Det er en, hans titel. Men det er ikke en adelig titel, siger du? Nej, det synes jeg fandme ikke, man kan kalde det. Nej. Hvad laver prins Allan til daglig? Jamen, han arbejder nede i bowlingcenteret. Jamen, så kan jeg godt se, så er jeg gået helt forkert til den her historie fra starten af. Jeg troede... Jeg kan godt forstå, du er forvirret. Jeg er meget forvirret. Ja. Men jeg er fandme glad for endelig at blive prinsesse. Det er den første Annette nogensinde, der har været det. Ja. Ja, det tror du fuldstændig ret. Men det er bowlingprins og bowlingprinsesse. Bowlingprins? Ja, så arbejder han ikke i bowlingcenteret, siger du? Jamen, det gør han ikke til en bowlingprins. Du er da heller ikke en komikprins, bare fordi du laver jokes. Nej, det vil give dig fuldstændig retning. Hvad er grunden til, tror jeg, mit spørgsmål er? Hvad er grunden til, at han bliver kaldt prins? Det har jeg faktisk aldrig været spurgt ind til. Jamen, så kan jeg ikke få et svar ud af dig, kan jeg så regne ud.
Jeg synes bare, det ville være så ærgerligt at dobbelttjekke, hvis man så vidste ikke at være prinsesse alligevel. Ja, ja, ja. Nogle gange, så er det bare rart bare at tro på folk. Ja, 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 ja. Når I er ude at spille skak eller dart, og det er de to sportsgrene, I har kastet jer over. Nej, vi er alle mulige former for sportsgrene, vi har kastet alle over. Alle mulige billiard former. Også. Billiard, fuldkontaktsbillard, det kan jeg faktisk også se for mig. Ja. Men ridning for eksempel... Ja, kø. Ja, ja. Hvad med ridning eller svømning og den slags? Jamen, det kommer da godt, men altså, det har vi så ikke gjort. Altså. Hvad med brydning, har I det? Fuldkontaktbrydning? Er den ikke taget på en eller anden måde? Så I har en sports eller en idrætsklub, hvor I mødes i? Ja, vi mødes, og så laver vi det her forskellige slags former for... Ja. Er det en lokal eller en Kolding-ting? Ja, ja, det er her i Kolding. Ja. Yes, yes. Hvad hedder klubben? Den hedder Kolding. Fuldkontaktklub. Kolding Fuldkontaktklub? Ja. Ja, hvor ligger I? KFK. Hvor ligger I henne her i byen, hvis folk skal opsøge jer? Nede på Torvgade. De er nede på Torvgade, ja. Lige rundt om hjørnet her, ikke? Ja, der er ikke det er fandme blevet trafikeret. Der er jo fandme cyklister hele tiden, der vælter frem og tilbage, altså. Der råber og skriger med et eller andet dum hundeflag. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Ja, ja, ja. Men jeg har faktisk en ret fed hjemmeside. Jeg var lige inde på den og kigge. Er det rigtigt? Tak. Jeg er oppe under kontakt, så stod der altid. Skulle ikke have stået fuld? Hvad for noget? Skulle ikke have stået fuld? Det ved jeg ikke, men jeg kender en, der læser korrektur. Jeg kan prøve at ringe til ham. Er du grundlægger af den her klub? Nej, det er jeg faktisk ikke. Du er bare menig medlem? Ja. Aha. En, der hedder Birgit, som er grundlægger. Hun mistede armen en gang, og så... så mange, hun ligger lave, og så... Jamen, jeg er næsten nødt til at høre. Så grundlæggeren af Fuldkontaktklubben er en kvinde, der hedder Birgit, som har mistet sin arm en gang. Ja, hun har en søndag her, Per. Hvordan mistede hun sin arm? Du, det er sådan en klassisk S2-ulykke. Ja. Klassisk S2-ulykke. Nej, det der sker, det er, jeg tror, de bor i Brøndshøj. Og så tager de så... i sin tid tager de så... Det er fordi, han arbejder i farm, så tager de så bilen til farm, og så tager hun så S-toget fra farm ind til København, hvor hun arbejder for Berlingske, som er telemarketing. Men i hvert fald, så kommer han ned, og så hver eneste dag, så står faren jo så der og vinker farvel, og hun står også og vinker for fanden, og så siger ud af døren der. Ud af døren der i S-toget, ikke? Ja. Og så sker der jo det, at S-toget der, den lukker i. Og så kan man jo se... Så, lige barmen, så, ja, ja, præcis. Og så bliver hun jo ved med at vink. Og faren, han kan se, hvad fanden der sker der. Ikke? Og hvad så er det næste? Ja, så, det, så sker der så det, hun kører ind i sådan en tunnelagt, og så siger det svup, så ryger armen. Nej. Og så ligger armen bare der? Ja, så ligger armen der og kigger. Hold da kæft. Efter sine bliver med at vink. Jeg tror ikke på det. Nej. Er der en grund til, at de ikke samlede armen op? Jamen, hun skulle bare arbejde. Altså. Hun skulle bare arbejde, simpelthen. Hun kunne stadigvæk godt tage telefonen ind på Berlingske. Så du har været medlem af klubben hvor længe? Jamen fra start, simpelthen. Og hvor længe er det ved du? 12. juni 2012. Det er nemt at huske. Ja, det er det faktisk. Ja. 12. juni 2012. Ja, der startede klubben. Jeg startede klubben. Ja. Så gik det lidt træt, så vi kom sådan rigtig første gang her under coronakrisen. Med fuld kontakt under coronakrisen. Ja, det lyder ikke logisk. Nej, så derfor måtte vi også holde pause. Og så er vi så kommet i gang nu. Men hvor kommer interessen fra det der med fuld kontakt? Jamen det var simpelthen, altså vi sad der og spilte kak, som jeg sagde til at starte med, Brian. Og så siger vi, kan det her ikke gøre sjovere? Så det er ikke noget, du har haft tidligere? Du har ikke haft en trang til fuld kontakt? Jo. Har du manglet kontakt tidligere i dit liv? Jeg har altid haft lidt trang til det. Altså tit har vi mødtes, og så har vi haft trang. Og ja, så har vi haft sex bagefter. Ja, mit spørgsmål var, har du den trang, du har nu til fuld kontakt, er det fordi, du ikke havde så meget fysisk kontakt, da du var yngre, for eksempel? Ja, det kan da godt være. Det kan godt være egentlig. Ja. Betyder det, at du ikke havde så meget fysisk kontakt? Nej, ikke rigtigt. Ikke før jeg var en 20 år, tror jeg. Du fik først fysisk kontakt, da du var 7 år gammel? Nej, 20. 20 år gammel? Ja. Så du blev ikke rørt ingen, ved? Ingen rørt ved mig. I 20 år, simpelthen? 20 år. Ingen rørt ved mig. Men havde du ikke en mor og en far? Jo. Altså, som du boede sammen med? Ja, ja. Og som selvfølgelig gav mig kærlighed og kram og knus, men alligevel... Hvad står du, var 20 år, kan ja, ja. Det betyder, at du ikke havde rørt ved en kvinde, for eksempel? En kvinde, nej. Aldrig. Først som 20 år, kan ja. Aldrig. Du har været en utrolig oplevelse for dig, som 20 år, ja. Ja, det var så vildt første gang, det skete. Ja. Jeg var sindssyg, mand. Jamen, kan du prøve at fortælle os, hvad du har? Ja, jeg var inde i en kiosk. Og så 7-Eleven hernede på
talk af. Mm. Og så, så får en femmer tilbage, og så rører han ved mig. Du ved, så bliver det jo, så går der jo gysninger igennem min krop. Ja, ja, ja. Som det her. Ja. Og så... Hvor rører han ved dig? Ved hånden. Snitter bare din hånd igen? Ja, og hånden. Ja, ja. Og næsen. Jeg ved ikke, hvorfor han gjorde det. Ja. Ja, det var det, altså. Okay, og det var så første gang, du blev rørt af et andet menneske, der ikke var din morfar. Og så tænkte jeg, det kan noget, det her. Ja, ja, ja. Og så har jeg ikke set mig tilbage i scenen. Så er du ude og, og røre ved andre mennesker, altså dagligt simpelthen? Ja, jeg har sådan noget med, at jeg skal røre ved tre mennesker. For eksempel, hvis jeg er ude og handle Netto, så skal jeg røre ved tre mennesker 8 gange. Oh, det lyder besværligt. Det lyder, som om det er en svær ting at opnå. Ja, i hvert fald, hvis man... Det er fordi, så pinpointer jeg tre hver gang. Ja. Så kan man jo, du ved, hvis man er henne ved mælken, så kan man lige komme til. Hov, ja, ja, nu skal jeg nok røre dig 8 gange lige om lidt. Men, og så er problemet jo, hvis en af dem pludselig er færdig med at handle, så skal man jo løbe ud til dem. Altså, men så bliver det tit sådan noget, at man lige går hen. Hej då, 1, 2, 3, 4, 5. Og så... Ja, det lyder næsten som en sport i sig selv, jo. Ja, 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 ja. Hvor gammel var det, du var, sagde du? Ja, sagde jeg ikke. Jeg er 33. Du er 33 år gammel? Yes, sommer. Hold da op. Og ja. Hvor mange af jer medlemmer er I klubben? Vi er 520. Og hvor mange skal du være med til at spille sådan en gang skærk? Jamen, jeg kan som sagt ikke regleren. Men altså, der er 2, 4, 6, 8, 10, 12, 30. Der er 30? Ja. 30. Og det må være et stort bræt. Har I det inde i klubben? 30 vil jeg ikke passe. 15 og 15. Og 35. 32. Nå. 32. Har I et kæmpe stort skakbræt? Ja, det er sindssygt, mand. Ja, ja. Nede på Torgade har vi simpelthen lavet sådan ude på vejen. Nå. Sådan med fliser og det hele. Ja, ja, ja. Men det tror jeg, at altså, hele byen har jo set os vel rundt der. Altså. Jamen, det må jeg jo. Hvornår skal I spille næste gang? Det skal vi i morgen. Formiddag. Nej, yes. Spændende. Kan jeg komme ned og se det? Klokken 10, selvfølgelig. Ja. Jamen, det vil jeg gerne. Der er balletter til salg. Spurgte du, om det havde et stort skakbræt? Ja, troede du, at de stod 32 mennesker på et almindeligt skakbræt? Jeg ved godt, han sagde, at de kom hinanden ved, men alligevel. Nej, men du ved, jeg er nødt til at spørge lidt mere ind, fordi der er jo nogle gange, hvor man får en oplysning, som ikke viser sig at være det, man troede, det var. For eksempel, jeg er klar over, hvor svært det er bare at komme tre mennesker op på et skakbræt. Hvis man er i din størrelse? Ja, kan jeg godt forestille mig. Men må jeg komme tilbage til jeres bowlingklub der? Ja, hvis du er færdig, jeg vil egentlig bare lige... Jeg er ikke helt færdig, jeg kommer tilbage til... Okay. Det har vi faktisk også prøvet som fuldkontakt bowling. Nå. Ja, fuldkontakt bowling, ja. Ja. Men kan du spille bowling? Har du ikke problemer med de bolde der? Jamen altså, spille bowling, altså det kan vi ikke alle sammen spille bowling for, vor herre. Men altså, jeg er ikke god til det, det er altså ikke. Nej, kan du få fingrene ned i de der huller der? Og her slutter afsnittet altså. Det er lidt mærkeligt, men du ved, teknik er noget værre bras. Der skete det, at showet er optaget, når vi optager live, på en Zoom recorder, som er et magisk og fremragende stykke værktøj. Men det bruger batterier. Og på vej til Kolding fra Kalundborg, der var jeg stoppet ind i Kvickly og købt en pakke, en kæmpestor pakke batterier. Men det var sådan noget off-brand batterier, men jeg tænkte, altså, det skal kun holde en enkelt aften. Jeg tror måske, der har været 30 batterier i pakken. Så da vi kommer til Kolding, og jeg mødes med Heino og Brian Lykke, og vi spiser lidt mad og sådan nogle ting, og så putter jeg nye batterier i den her Zoom recorder. Og de nye batterier kunne altså holde næsten en halv time. Så jeg tror, I er gået glip af 4, 5, måske 6 minutter af det her show. Og det er selvfølgelig ærgerligt. Det var nemlig de skæggeste 5-6 minutter, der nogensinde er optaget af noget som helst. Så det er selvfølgelig super ærgerligt, men jeg havde ikke lyst til at smide det hele ud, fordi resten er jo rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Så jamen, det er derfor, jeg udgiver det som sådan et lille ekstra show her på ugen, i stedet for at vente til på tirsdag. På tirsdag kommer der et andet show, som også er sjovt. Så kan du have det godt. Farvel. Hej. Farvel. Hej, hej. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.